Går det godt her hos jer? Det går faktisk rigtig godt her hos os. Ja. Hvordan går det i dag? Det går faktisk meget godt. Går det godt hos banen? Ja, altså, nu har vi næsten spillet alle sammen igen. Går det skide godt lige nu? Hvad betyder det? Ja, det er ikke os, der spiller lige nu. Frivillig musik, der spiller lige nu, så det, ja. Men det går fint nok. Det går fint. Og jeg styrer på det. Og en dejlig noget. Og hvad er det, I går og laver her? Ikke en skid. Nej, vi laver ikke rigtig noget. Hvad er det, I går og laver her? Vi laver kulisser og palmeblade. Så til at sætte op bag ved musicalen eller hvad? Ja. Ja. Fedt. Simon! Aha, Hvad er det, du laver lige nu? lige nu, der vasker jeg faktisk hænder. Hvad? Det er rigtigt nok. Okay. Wow! Hvad er det, I går og laver her? Vi går og laver mad. Er det noget lækker mad? Det ved vi ikke. Det er kun dem, der hedder det. Hvad med lærerne? Jeres samfærd nu? Hvad laver I? Er det godt? Godt. Hvad er det lige, I laver? Vi er ved at sætte pavilloner op til den gade. Til den gade? Bazargaden, ja. Bazargaden, ja. Går det skide godt? Det er lidt svært, fordi det er noget lidt bras fra Harald Nyborg. Ah. Så det kan jeg desværre ikke lige sige, at folk skal købe. Ja, ham Harald, han er ikke en god fyr, nej. Nej, det er han ikke. Nej. Lige nu, der laver vi faktisk pizza. What? Ja, Ja, det smager super godt, ikke også? mini-version. Det er snegle. Det er snegle. Fantastisk, det gør det bare bedre. Det er faktisk rigtig dejligt. Hvad er det, du går og laver? Kapper papir. Det lyder hyggeligt. Går det godt med det? Det går mega godt. Det går bare mega godt. Hvad er det for noget papir, du går ud af? Sædler. Det lyder også som meget vigtigt. Ja. Ja, det tror jeg. Hvad er det, I går og laver her? Jamen, vi øver sådan vores soldater. Og sådan lidt af hvert. Er det til skuespil, eller hvad? Ja, nemlig til musicalen. Første sang, så skal vi stå op og spille. Eller, ja, og spille soldater. Okay. Og går det godt? Det var vildt godt. Ikke? Og hvad synes du om banet? Er det godt bane, de har fået skrabet? Der findes intet band i dette land, der er bedre end det band, vi har her. Fedt nok. Hej, hvad hedder du? Pernille, Pernille. Hvad er det, du går og laver her nu? jeg sætter sådan en båd op til Bazargaden. Fedt. Og hvad er det, går det godt med det? Ja. Kan du godt lide flødeskum? Nej. Jeg elsker det. Ja.